Fuck, hvor er det sygt. Vi står så her på Istergade, der er fuldstændig oversvømmet. Lige før man skulle tage sin jolle frem. Hej. Det er stærkt kørt, det der. Han er allerede faldet meget. Fuck. Heldigvis. Ej, nu kommer der kraftigt med en dobbeltdækkerbus. Det der, det kommer aldrig til at gå godt, det der. Jeg har ikke noget problem med at komme igennem her. Er det ikke? Nej, det er jo bare hvor luften så sidder så højt med sådan en der. Ej, hvor sindssygt. Det er sygt nok, det der. Nej, folk de bliver ved, mand. Tænker jeg ikke nogen af dem, der sidder fast. Nå, der kommer også en der. Det er ikke så slemt nu. Kom så. Han tør ikke. Fuck, mand. Fuck Danmark.